tilbage i parken. Hvordan er det? Det er specielt. Det er sjovt, det er dejligt. Nu har jeg været her mange gange med landshold også siden jeg skiftede, men det er noget lidt anderledes noget at stå i Stuttgart-tøj og så kigge på FCK-logo også. Hvilken forventninger har du til den modtagelse, du får i parken? Nej, men jeg håber selvfølgelig. Det har betydet meget for mig at være i København og FC København og den stil. Så jeg håber selvfølgelig også, at de synes, det har været godt og så videre. Og nu var det jo ikke, hvad kan man sige, et dårligt skift på den måde, at tingene gik jo egentlig fint. Og jeg tror, de fleste kunne se, at jeg skulle videre og prøve noget nyt. Jeg håber på en fin modtagelse. Jeg fik en god modtagelse nede i Stuttgart. Du har selv været en del af de her europæiske aftener, der nogle gange har været i parken. Hvordan tror du, det bliver at komme ind til sådan en som modstander? Jeg håber ikke, det bliver sådan en rigtig god en for FCK. Vi har virkelig brug for de point. Vi er jo mere under pres, kan man sige, end FCK er. Så vi har i hvert fald brug for de 3 point. Det bliver sjovt, det bliver rigtig sjovt at opleve den modsatte effekt. Ligesom at sidde på et taktikmøde og finde ud af, hvordan 7-17 skal man åbne op for FCK. Hvilke forventninger har du til kampen? Ja, altså, kampen blev jo ikke noget fantastisk spil nede i Stuttgart. Det var ikke fantastisk, men det tror jeg heller ikke, at det blev her i parken. Jeg tror, at FCK åbner lidt mere op. De stod meget defensivt i Stuttgart, og det forstod jeg godt, de gjorde. Jeg tror, de åbner lidt mere op, og der bliver lidt mere lige stavudveksling.